Hvad tænker du på? Jeg er ikke sikker. Jeg tænker lidt over, hvad jeg skal tænke på. Du er mærkelig. Hej skat. I like Pokemon. Hvad? I like Pokemon. Okay. I want to fuck Pokemon right in the butt. Klam. Må jeg få mig smøger? Hvorfor ikke? Du ryger så meget. Nej. Jo. Du har hul i bukserne. Ja. Verden. Hvad sagde du? Min næse kan tæve alle næser i verden. Okay. Jeg har en pæn næse. En dræbernæse. Rejs det lige op. Hvorfor? Bare gør det. Okay. Rejs dig helt. Jeg kan ikke... Det ser totalt ud, som om du er gravid. Ja. Det gør det faktisk. Ja. Jeg er 2 måneder henne. Du ser virkelig tyk ud. Ja. Jeg har fået lidt igen dreng. Kan du mærke, den sparker? Nej, jeg tror heller ikke, jeg vil. Min patter var ikke begyndt at blive større endnu. Oh shit, mand. En pat. Skal du ikke hjælpe? Jeg er ikke vant til patter. Se, sådan. Shit. Se, nu ser det næsten rigtigt ud. Oh shit. Det var lige sammen. Hvad laver du? Look at my sexy body. Look at my sexy titties. You like my sexy titties? My sexy titties. You want my sexy titties? Skal du ikke klare ned, eller sådan? Nah. I'm touching my sexy titties. It's my sexy titties. Du filmer mig ikke, vel? Jeg tænker. Hvad tænker du? Hvad? Hvad tænker du? Jeg tænker, ej, hvor er du pæn. Hvor? Over det hele. Men simpelthen hvor? Nej, nu er vi ude i det der igen. Du kan ikke sidde og sige hvor. Du siger... Nu filmer du mig, gør du. Nej, jeg gør ikke. Du kan ikke sige, at man er pæn, og så sige hvor. Hvis jeg havde sagt, jeg holder fødselsdag i en skov, så kunne du have sagt hvor. Men når jeg siger, at du er pæn, så kan du ikke sige hvor. Kan jeg det? Nej, fordi det er underligt svar, jeg ikke ved, hvad jeg skal svare til. Jeg vil bare græde lidt på mig selv lige nu. Så langt kan jeg slet ikke tænke det. Men jeg kan ikke kapere, det er jo ikke en skakspiller, vel? Jeg vil bare græde lidt på mig selv. Du filmer mig ikke igen, gør du? Nej. Du vil mig ikke, vel? Pikkemand. Pikkemand. Jo. Pikkemand.
Store pikkemand, pikkemand, pik.